Det er vores sidste dag her i Holland. Ja, selvom der så super godt ud i morges og vejret, så er det lige begyndt at regne. Jeg lige se den sidste smule. Ah, kom så gæmmer. Sidste smule. Himmel dernede af. Vi har lige fået lavet en indkøbsliste over, hvor vi skal have købt ind til aftensmaden. Og hvor vi skal have købt ind til turen hjem i morgen. Så er vi ved at gøre os klar til at komme i gang med dagen. Børnene står op klokken 3:30. Og har irriteret min svigermor rimelig hissigt i morges, fordi de nægtede at sove videre. Så det bliver jeg gør, hvor sove til middag i dag. Og så skal vi til en børnefødselsdag i eftermiddag, så indtil klokken omkring 1:30, så tager vi det stille og roligt og skal ingenting ved endnu meget dag. Og så må vi se, hvad der sker senere i dag. Hvad laver du? Ligger. Keder mig. Fedt, det er sundt. Nej, jeg synes ikke, det er sundt. Jeg synes, det er kedeligt at kede sig. Det er derfor, det hedder kedeligt. Så lav en flot tegning. Og nu kan jeg tegne mere. Buk. Skal jeg tegne? Lav en flot tegning til Theo. Nå, jeg sagde jo i nat, at jeg ville lave en tegneserie til Hugo. Buk. Eller... Buk. Hørte du, hvad mor sagde? Ja, at jeg skulle lave en tegne til Theo. Hvem er Theo? Theo. Den mulige for en Annemiek. Oh. Annemiekes mor. Hun vil blive rigtig glad for en tegning. Så kan du antage tegne en af dine My Little Ponies. Find en video og tegn en tegning. Nej, jeg vil ikke finde en video. Jeg prøver at tegne. Okay, vil du være sød og tage nej-hatten af? Nej. Det bliver vist ikke særlig godt. Nej. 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 Jeg vil godt tegne en, hvad hedder det, en tegneserie. Tag kun ned og tegn en tegneserie. Ja, men jeg ved ikke, hvad det skal være med. Så må du lave en plan. Så er den næsten færdig. Det tager simpelthen 1000 år, når jeg bruger skolens computer til at lave den her bog. Der er simpelthen nogle dele af det her hus, der ikke er lavet til voksne mennesker. Ja, det her styrer på råd. Jeg har tydeligvis fået en hjælper med. Hvad så, Trys? Er du med? Tydeligvis. Så handler det bare om ikke at banke hovedet ind i loftet mere. Men har du fået nogenlunde styr på det igen? Ja. Hun har fundet sig til rette, men den er nok rimelig træt af det, når jeg må tage at vaske fingre om to minutter, ikke også? Og du? Yes. Prøv lige at se her. De har tigerbrød i Holland. Det er simpelthen fantastisk. Jeg elsker det. Med kokonkotagekorst. Simpelthen med tigerskorpe. Det er selvfølgelig hver gang, jeg tager et kamera frem, så begynder folk at råbe og skrige over hele huset. Det er simpelthen forfærdeligt. Det er super fedt hus, det her, by the way. Det eneste er, at det runger voldsomt meget. Når folk de snakker i den ene ende af huset, så bliver det simpelthen forstærket og sendt ned i den anden ende. Der har vi så et rigtigt røvhul, der er kørt over til venstre, for så at mase sig ind foran alle de biler, der holder i kø og venter på at komme til højre. Han er simpelthen til fare for trafikken. Utroligt. De sidder stadigvæk fast. Men det er super smart lavet, fordi her er der et lyskryds, der når det bliver grønt, så bliver det lyskryds herover rødt. Det betyder i sidste ende... de er begge to grønne samtidig. Lad os se, om vi faktisk kommer over den her gang. Fordi folk, de holder jo så bare på tværs af det hele, fordi de er dumme som... Ja. Så er vi ankommet. Jeg tror ikke, der kommer til at være nogen kameraer indenfor. Så vi ses om lidt. Så er der altså død kage, det må man sige. Den er ydermod på fød, den der. Sådan en vil jeg også gerne have. Puk, har du set den her? Prøv at komme og kigge i kameraet. Wow! Ja, det ser lidt vildt ud, ikke? Den ser ikke helt så vild ud i virkeligheden, desværre. Men den er meget flot. Sådan en vil jeg også have. Og Marie, sådan en vil ikke overkæmpe. Nej. Så er vi gået lige, men jeg er gået i gang med at lave noget mad. Tre mad i dag, det skal nok blive godt. Det lykkedes også mig selv at give mig et kæmpe træn over. Jeg vandrer direkte ind i en betonpæl. Sjovt nok havde jeg ikke lige lyst til kamera i hånden, da det skete. Det var faktisk, fordi jeg bare ikke gik ud og var lidt smule. Så jeg kommer nok til at halte de næste par dage. Den her slags nudler, sådan nogle flade hvede nudler,
kan købes i stort set alle asiatiske supermarkeder og butikker osv. Fantastisk alternativ til ris. Og de skal bare koges præcis ligesom en almindelig pasta.